3. Goddag alle sammen, og velkommen til aftens første opspil. Jeg blev lidt overrasket over at skulle gøre den her præsentation, da Julius for omtrent 37 sekunder siden spurgte, om jeg ville spontant præsentere ham. Men de ting, jeg har gået igennem, og jeg har tænkt over siden da, at jeg ville snakke omkring Julius, var, at Julius er vi mødte hinanden for ret lang tid siden faktisk. Dengang jeg skulle søge noget, der hedder MGK, som er sådan en dansk musikskole, man kan gå på. Og så gik vi der sammen. Og så har jeg faktisk ikke set Julius i 5 år, tror jeg. Og jeg vidste ikke engang, at han søgte på Skubrup, så jeg blev ret overrasket, da han lige pludselig første dagen, jeg kom hit, kom op til mig og var sådan, hey, hvad så? Specielt efter, at han allerede har taget sin bachelor på Odense, eller kandidat, som det hedder på svensk, på Odense konservatorie. Men jeg er mega takket på at høre det her opspil i hvert fald. Julius er en jättegrym pianist, og jeg har kun hørt en af lotterne, som vi skal spille i aften, men det bliver i hvert fald super fedt. Så jeg synes, vi kan give en kæmpe hånd til Julius Georg. Tusind tak, Andreas. Ja, inden vi, da vi lavede lydprøven her, så talte Albin og jeg om indeklimaet her i studiet her på Skuls Folkehøjskole. Og det har ligesom to modes. Enten er det helt vildt varmt, eller også er det helt vildt koldt. Og nu har vi fået helt vildt koldt til det her opspil. Så derfor så håber jeg, at alle jer, tusind tak fordi I er kommet så mange, vil hjælpe os med at få varmen og komme ind i groovet med at klappe jeres hænder og jeres fødder og ryste jeres hoveder og hvad end I nu har lyst til at ryste. Vi lægger ud med et nummer, der skal få os tilbage i vores primale urmenneskestadie. Vi lægger ud med Passion Dance af McCoy Tyner.
Thank you.
applaus for Jonas Karlslund på guitar. Vi vil gerne lune os lidt ned og fortsætte med et nummer, der hedder Blues on the Corner, bare som akkordtegner. Thank you.
Der døde en af de største jazzpianister og jazzundervisere på kloden, Barry Harris. Mm. Måske den første på YouTube med jazzundervisningsvideoer overhovedet. Ham vil vi gerne mindes, og vi vil gerne mindes alle dem, der har mistet livet til covid, eller måske bruge den anledning til at sende dem en tanke, når vi spiller det her næste nummer. Og der skal vi byde hjertelig velkommen til Alicia Panambi. Der vil synge. Der vil synge Horace Silver's Peace. Search deep inside
let my conscience be my guide, then the answers are sure to come. Don't have to worry when you find peace of mind. Leave your worries behind. Don't say that it can't be done. With a new point of view, life's training comes to you, and the freedom you seek is won. Peace is for everyone. Seem to slowly fade away in the glow of the evening sun. Peace is for everyone. Til at runde sættet af med en Cold Chain tune, som vi elsker, og som forhåbentlig kan varme os lidt her i den kolde vintertid. Her kommer 26-2. Thank you.
Tjena. Ja. Hjärtligt välkomna till denna kvällens sista uppställe. Jag har fått den stora ära att presentera en av mina goda vänner. Søren Juhl, som står herude. Det kommer til at foregå på dansk, er jeg bange for. Men til gengæld, så er der også nogle... Der kommer til at være lidt billeder her også, som man kan kigge på os, hvis det er. Yes. Okay, men selvom man måske ikke skulle tro det, så har Søren og jeg faktisk ikke kendt hinanden forfærdeligt længe. Og det er på trods af, at vi har et til flere fælles venner, og vi har spillet i Big Band sammen i et år. Men så var det, at vi begge to ligesom skulle herover på skur. Og der fandt, det viste sig så, at man skulle ligesom selv stå for at booke sine boende der. Og så ringede Søren til mig, og så ville vi gerne bo billigt, så vi blev enige om, at vi skulle bare tage et værelse sammen. Og det er faktisk her, hvor mig og Sørens historien om vores venskab, det begynder. Da vi ankom til skolen. Da vi ankom til skolen en relativt grå søndag eftermiddag, så begyndte vi selvfølgelig at flytte ind. Og allerede her, der vidste jeg, at det her det ville blive rigtig godt, fordi at Søren han havde medbragt 2 flakker øl og en industriel panini maker. For dem, som måske ikke vidste, så kan jeg fortælle, at Søren han er en utroligt rar person at være sammen med. Søren han har en ophøjet ro, som han tager med sig i alt, hvad han foretager sig, hvilket også tydeligt høres i hans tilgang til bassen og musikken. Søren han har en meget veludviklet humoristisk sans. Han er en spændende samtalepartner med interessante synspunkter, som for eksempel, at 12-8 ikke er en rigtig taktart, men det er bare 4-4 med trioler. Desuden er han også en meget rummelig roommate. Han tolererer både højlydt sang med improviseret tekst, og at man sent fredag nat af 2 omgange kommer hjem og laver toast. Søren han har udvidet min horisont på mange måder. For eksempel har han både fået mig med ud af motionsløbe og ned i skolens fitness. Og så har han en gang tævet mig så meget i pingis, at det er den eneste gang, vi har spillet sammen. Og så er han selvfølgelig også en rigtig dygtig musiker, som inspirerer en til at øve både morgen, middag og aften, og til at lære nye tunes, og til at huske at øve sin hørelære. Og så er han også, kvæg sin ophøjet ro, en kvalificeret bandleder, som forstår at sætte et fedt sæt sammen. Og det er det, som vi skal høre nu, tænker jeg. Ja, så en stor applaus til hr. Søren Juhl. Ja. Thank you.
Thank you.
Du ska vara på nästa. Tack för en flotte presentation. Det var Blues Connotations af Ornette Coleman. Og nu vil vi gerne spille The Stars Fell on Alabama. Og så vil jeg gerne have Alicia op på scenen. Ja. Så vil Andreas spille den rigtig flot intro, når han er klar. Do-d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 o
Oh, fairyland, where no one else could enter. And in the center, just you and me. My heart beat like a hammer, and my arms wound round you tight. And stars fell on Alabama last night. Tak til Alicia og Rasmus og Basse og Andreas. Så skifter vi lige banen. Vi byder Mads på scenen og Paolo og Schubert og Gustav. Og der var Julius, godt. Ja. Nu mangler vi kun to numre. To låter. det første nummer, vi vil spille, det er Nardis. Mm. Og derefter så laver vi en overgang over i et nummer, som jeg selv har skrevet. Og så er vi færdige. Fedt.
Thank you.